Jeg vil gerne løse opgave 2a for dig, og den hedder 837 gange med 0,973 opløftet x'ene er lige med 100. Og som I kan se, så er det en eksponentiel funktion, og en eksponentielle funktioners modsatte er logaritmefunktioner, så derfor vil vi bruge logaritmereglerne til at få isoleret x i ligningen her. Og logaritmereglerne er dem, der er stående her nedenunder. Det første, andet, tredje, fjerde. Og jeg vil starte med at benytte den første regneregel, fordi her står der, vi kan kalde det b gange med c, og gør det også hernede, så vi kan se, at det er logaritme til b plus logaritme til c. Så det vil sige, at den kommer til at hedde log 837 plus log 0,973, og det er parentesen, der skal være opløftet i x'ene. Og det er så logaritmen til 100. Og det er, man skal huske at tage logaritmen, når man først har det på den ene side, skal man også huske at tage det på den anden. Og så skal vi lige finde nogle pile her. Så nu, det næste vi kan gøre, det er, at vi skal have potensen hernede. X'ene, fordi det er jo x, vi gerne vil have isoleret den her linje. Så der benytter vi tredje regneregel her, hvor vi kan se, at potensen kommer ned og bliver multipliceret med logaritmen. Så den kommer til at hedde logaritmen til 837 plus x gange med logaritmen til 0,973. Og det er altså stadig i lige med logaritmen til 100. Så har vi potensen med. Så derfor kan vi benytte normale regneregler, kan vi kalde dem. Så det vil sige, at vi trækker logaritmen til 837 fra på begge sider. Så den kommer til at hedde x gange med logaritmen til 0,973 er lige med logaritmen til 100 minus den vi trækker fra, som var logaritmen til 837. Og så nu så mangler vi bare for isoleret x, og det gør vi ved at dividere med logaritmen til 0,973 på begge sider af lighedstegnet. Så det kommer til at være x er lige med, her, logaritmen til 100 minus logaritmen til 837 divideret med logaritmen til, skal vi lige se her, det var 0,973. Og det giver, nu skal jeg lige være helt sikker, 77,63. Så det er sådan, vi løser ligninger som denne eksponentielle.